Jeg hedder Anja Lützen, og jeg er ejer af Lige om Larmleg. Lige om Larmleg, det er en online shop, der er fyldt med legetøj og interiør til børn fra 0 til 6 år. Og vi har eksisteret siden 2006. Vi har over de senere år oplevet, at priserne på annoncering bare er steget markant. Så derfor så havde vi brug for at få rystet posen. Og i den forbindelse har vi lavet et samarbejde med Kant. 2 af vores vigtigste marketingkanaler, det er ads og SEO, og det er det, vi har et samarbejde med Kant omkring. Vi har tidligere haft fokus på ROAS i forbindelse med vores annoncering, men har nu skiftet over og lagt en ny strategi, så nu har vi fokus på ROAS i stedet for, sådan, så vi sikrer, at det er profitabelt, når vi annoncerer. Vi har lavet en større indsats på vores organiske trafik og vores placeringer, og har haft et super vellykket samarbejde, hvor at vi er blevet oplært i at få lavet ordentlig content. Det har resulteret i, at vi har vækstet vores organiske trafik med over 50%. Det, som vi synes, der fungerer super godt bekendt, det er, at man har direkte dialog med specialisterne. Der sidder specialister på hver sit område, og når man så har den direkte kontakt, så gør det bare meget nemmere. Det, som jeg synes, der er super fedt bekendt, det er, at de har forståelse for forretningen. Man har en særlig plads, og der bliver vist interesse for min forretning, og det kan jeg rigtig godt lide.